Så er tiden kommet til, at vi skal ud på dide med bilen. Så det bliver spændende, hvordan at drengene de får klaret den. Det er et privilegie ved at føre kameraet. Det gjorde helt uden problemer. Både med kørevand. Ja, i regn og slud, hvor idéerne ud. Der er sgu problemer med bilen, du. Karina bliver beskyttet inde bag tæppet.